Velkommen til den her video om stress, angst og traumaterapeutuddannelsen. Tak fordi du kigger med. Tag dig eventuelt en kop kaffe eller te, læn dig lidt tilbage, og så vil jeg bruge den næste cirka times tid på at fortælle dig, hvad du lærer på traumauddannelsen, og hvad du kan, når du er færdig som traumaterapeut. Så Kropsterapeutisk Institut har jeg bygget på basis af min erfaring fra kropsterapien, psykoterapien og traumaterapien. Min egen vej har været, at jeg har taget Body SDS-uddannelsen tilbage, da den blev udbudt i Danmark, så det er nogle 20 år siden. Jeg var en del af Manovisions undervisningsteam og startede så selv Totum-skolen for kropsterapi, som jeg havde i 10 år, og har været med til at arbejde med rigtig mange kropsterapeuter, uddanne mange kropsterapeuter, kan man sige, og putte kropsterapi på landkortet i virkeligheden. Og da jeg stoppede i Totum, var det meget på basis af, at jeg havde arbejdet sammen med 2 virkelig fantastisk dygtige osteopater til at få en mere og lære en mere sundhedsfaglig, videnskabelig tilgang til, når klienter havde problematikker, smerter, skavanker osv., smerten i nakken, knæet, fordøjelsen, der ikke virkede. Hvad er det, vi kunne gøre? Hvor kunne vi sætte ind? Hvordan stiller vi de rigtige spørgsmål i virkeligheden til at vide mere om, hvordan stress, angst og traumer faktisk er med til at påvirke hele nervesystemet og faktisk være med til at give os smerter og gøre de her ting i kroppen, som gør, at den ikke fungerer, som vi faktisk ønsker. Så på den ene side, så gik jeg mere sundhedsfaglig videnskab til værks. Og på den anden side, så har terapi, lige fra jeg startede, altid interesseret mig. Og derfor var det naturligt for mig at tage både en psykoterapeutuddannelse og en traumaterapeutuddannelse. Og man kan sige, det relationelle i det, vi arbejder, både klienter en til det en, og når vi arbejdede med det, når jeg underviste, så har det været det, jeg ligesom har brændt for altid. Så Kropsterapeutisk Institut, det er bygget på både sådan på den ene side en fundament af sundhedsfaglig videnskabelig tilgang, men i høj grad, hvad er det for en terapeutisk relation, vi ønsker at bygge op? Hvordan skal vi tilgå klienten? Og her tror jeg på, at vi kan ikke arbejde med traumer, uden at kroppen er involveret. Der er et autonomt nervesystem, vi er nødt til at arbejde med og regulere, for at klienten får det bedre. Så det her med at have kroppen med i terapi er for mig essentielt, og det er det, traumauddannelsen også på mange måder bærer præg af. Men det er måske en lidt blidere form for kropsterapi end den traditionelle, så det er den her vej i at bruge kroppen til at regulere det nervesystem. Men for at den ikke står alene, så bruge det samtaleterapeutiske, så have en professionel tilgang til at arbejde med samtaleterapi, når vi arbejder med traumatiserede og sårbare mennesker. Og de 2 ting til sammen arbejder for mig ind i at kunne arbejde helhedsorienteret med et menneske, der har traumer. Så hvis du er nysgerrig på den her uddannelse, så får jeg tit det der spørgsmål om, jamen er den noget for mig osv. Men hvis du arbejder med klienter, hvis du arbejder med udsatte unge, hvis du arbejder i psykiatrien, er du socialrådgiver, pædagogisk, altså rigtig mange af de her fag, hvor det er, at en uddannelse som traumaterapeut er virkelig relevant for at arbejde med traumepåvirkede, stressbelastede mennesker på den måde. Så det bygger på, kan man sige. Der er også enkelte, der tager den for ligesom at lave en forandring i deres liv i forhold til, at de måske starter det, de har livserfaring, de har erhvervserfaring, men det er måske mere for at lave et skift i deres liv, som er hvad kan man sige, relevant for dem på den måde. Så man kan sige kort sagt, hvis du arbejder med relationer, med trivsel, med udvikling af mennesker, jamen så er den her uddannelse relevant for dig. Så får jeg lyst til at tage dig med på, at da jeg startede som terapeut for de der nogle 20 år siden, så var det sådan, at når klienter kom ind ad døren, så var det med en fysisk skade, problem, skavang, altså jeg har ondt i nakken, jeg har ondt i knæet, lænden eller hvad det nu kan være. Og så snakkede jeg med dem om det, og så når vi kom over på briksen eller arbejdede med tingene, så kunne det godt være, at der rent faktisk også var noget følelsesmæssigt, som hang sammen med det. Så det kunne godt være, at der var en skilsmisse eller noget på arbejdet, noget med børnene, altså ting i livet, som også gjorde ondt, som ligesom faktisk var med ind at påvirke, og når vi sådan kiggede på det på den måde, så havde det relevans ind i måske de smerter, de også kom ind ad døren med. Men jeg vil sige, at 90% af dem, der kom ind ad døren, de havde fysiske problematikker, og måske kun 5-10% kom ind med en psykisk problematik. Og nu står jeg her nogle 20 år efter, og så kan det godt være, at jeg er ekspert i stress, angst og traumer, men jeg vil sige, at de tal har vendt sig om. Så 90% af dem, der kommer ind ad min dør, de kommer ind med noget psykisk. Og de kommer ind, mange af dem kan have en diagnose, men lige så meget kommer de jo ind og siger,
har totalt presset mit ægteskab, og i øvrigt så har jeg deadlines på arbejde, og det er svært, eller børnene mistrives, eller min mor er død for så lang tid siden. Der er noget, der er ligesom følelsesmæssigt er presset i deres liv. Og for øvrigt har jeg også ondt i nakken, eller ondt i knæet osv. Så det her både, tror jeg, i måden, vi taler om det på, det at vi rent faktisk begynder at sætte flere ord på det følelsesmæssige. Og så er der altså også bare sket en udvikling i vores samfund i forhold til måske, hvor stresset og presset vi er, som har at gøre med, hvorfor det er, at jeg ser så mange klienter på den måde. Og her, og det er sådan måske for egen regning, men den her måde, at vi ser så mange udsatte unge, og så mange problematikker i det, som lige præcis den her uddannelse også er relevant for. Selvfølgelig ikke de udsatte unge, men for dig, der måske kunne gøre en forskel for dem. Så jeg synes, det er vigtigt at kigge på, at når klienter kommer ind ad døren med en fysisk problematik, og jeg kommer tilbage til det lidt senere, så er det rigtig tit for eksempel en stresstilstand, der rent faktisk gør, at man ikke heler, at immunforsvaret ikke kører 100% optimalt, og så begynder man at få for eksempel ondt i knæet, når man løber sin tur. Kommer du ind et svært sted i livet, skilsmissen, arbejdet, børnene, hvad det nu kan være på den ene eller den anden måde, jamen så er det også her, det følelsesmæssigt er en påvirkning. Og kommer vi selvfølgelig med en diagnose eller i en tilstand af stress, angst og depression, så er det rigtig, rigtig tit, at jeg oplever og ser også fra mine kollegaer, at det er et udviklingstraumer eller et stresstraumer, som er den bagvedliggende årsag til den tilstand, til den problematik, som klienten sidder med. Og når jeg siger det på den måde, så kan man sige, at choktraumet, som jo er en enkeltstående begivenhed, bilulykken, overfaldet, voldtægten, hvad det kan være, der har ramt ind i det liv, som klienten kommer ind ad døren med, har måske gjort, at klienten er røget i en form for frystilstand. Der er noget, der ligesom på den måde lukker noget af nervesystemet ned. Og det kan have påvirkning på fordøjelse, det kan have påvirkning på smerter, det kan påvirke rigtig mange ting, som jeg kunne tale længe om at gøre på uddannelsen. Men det er det, I ligesom skal ind og have en følelse af, at vi kan arbejde med choktraumer og den tilgang på den måde. Og så kan det også være udviklingstraumer. Og der er jo selvfølgelig både det, at vi kan være trygt tilknyttet og utrygt tilknyttet. Men rigtig tit, så ligger der jo sådan en gråzone i os alle sammen. Vi er jo ikke 100% trygt tilknyttet eller 100% utrygt tilknyttet i det forhold til den barndom, vi er vokset op i. Og mange af os har jo selvfølgelig noget med os. Og måske for at forklare noget af det, som jeg ser som nogle af de her problematikker, kan være, at et eksempel kunne være, at drengen, der vokser op med en far, der har lidt svært ved at vise følelser. Det kan være, at faren har svært ved at sådan fysisk være kærlig og måske sige, jeg elsker dig. Men når drengen scorer mål eller gør noget godt i skolen, så siger han farsdreng. Og det der er rigtig tit, og det er jo ikke fordi drengen sidder som 5-årig, 6-årig, 7-årig og regner ud, jeg skal være præstationsmenneske. Men der er noget i måden, man er i verden på, hvor man finder ud af, hey, når jeg scorer mål, når jeg gør det her, så er det, at min far ser mig, anerkender mig, bruger tid med mig, og det er noget, jeg rigtig gerne vil. Så hele den der fornemmelse af, at uden at barnet tænker over det, så får de en måde, altså en livsstrategi, der hedder, hey, at præstere, det giver mig noget af det, jeg gerne vil have, altså at have en relation til min far. Det kunne lige så godt være pigen, der voksede op, eller drengen, der voksede op, hvor at grænser kunne være svære, og for eksempel, at man på en eller anden måde fandt ud af, at det at gøre mere pleasende, for eksempel, altså jeg gør det, som mine forældre forventer af mig, jeg sørger for, at de er glade, at den her måde, at jeg skal ikke helt mærke efter, hvad der egentlig er behov for inde i mig, jeg skal faktisk være dygtigere til at mærke, hvad der er behov for over i dig. Og man kan sige, uanset om det er præstationsmennesket eller pleasermennesket, og vi kunne nævne mange, mange flere livsstrategier, kan man sige på den måde, så har de det til fælles, at man pludselig også kan stå som 30-årig og 40-årig og 50-årig og sidde som forsikringssælger og skulle præstere, fordi det er det, der er ens livsstrategi. Og pludselig går man ned med stress, fordi det er den måde, man arbejder på. Eller hvis man er den i afdelingen, som er pleasende og sørger for alle andre og spørger til, hvordan de har det, og har kage med, fordi det er fredag og alle de der ting.
Og samtidig med tager man så også lige af børnene, og man tager så også lige af manden, og man sørger for, jeg skal hellere være over i dem, end jeg skal være over i mig. Og det er jo ikke noget, man kognitivt har forbindelse til på den måde, men det er noget, man følelsesmæssigt ikke kan lade være med. Og det vil sige, at rigtig mange af de her, stresstendenser og måden, vi er i verden på, er skabt i forhold til vores barndom. Så måske en lang forklaring for at sige, at de her choktraumer, vi kan få, og udviklingstraumer, vi kan få, de er simpelthen med sådan helt den grundlæggende måde, vi ser og oplever verden på. Det giver livsstrategier, det giver forsvarsmønstre, det giver autonomiresponser. Fordi hvis vi er udsat for traumer, choktraumer og udviklingstraumer i barndom, og man kan sige, her har jeg fortalt om en præstation og en pleaser, det kunne også være nogle noget værre måder at være i en barndom på. Uanset hvad, så sker der det, at det ændrer vores nervesystem. Så det ændrer vores indre oplevelse af verden. Hvad der er trygt, og hvad der er farligt. Så det skaber helt grundlæggende skaber det vores model af verden. Og her bliver det ret interessant, fordi at vi er altid bygget på, at der er noget, vi sanser, der er noget, vi føler, og der er noget, vi tænker. Vi kan ikke komme udenom, at det system påvirkes hele tiden. Så hvis der, hvor du sidder lige nu, eller her, hvor jeg er, at døren bragede op, og der kom 4 rockere væltende ind ad døren, så tror jeg, at jeg sansemæssigt vil lave en sammentrækning og et opspænd. Jeg vil følelsesmæssigt blive bange, og tankemæssigt vil jeg tænke, hey, hvorfor er de her, og hvordan kommer jeg ud herfra, hvordan kommer jeg væk? Så min sansning påvirker følelsen, som påvirker tanken. Og hvis de så gik ud igen og sagde, undskyld, det var ikke her, bare for at lave et dårligt eksempel, men hele det her med, at jeg tankemæssigt ville kunne begynde, og så regulerer jeg mine følelser, og så regulerer jeg mit sansesystem. Så det her med, at vi har tanker, følelser og sansninger, er en stor del af måden og et fundament i uddannelsen, som vi arbejder med. Fordi det autonome nervesystem er en del af vores traumehistorie. Så hvis du for eksempel som barn var passet af morfar op i et sommerhus, og når du blev passet af morfar, så kunne han godt have lidt tendens til et hidsigt temperament. Og måske, når han skældte ud, kunne han faktisk også godt finde på at slå. Og morfar røg cerutter. Så kan det sagtens være noget, som du som 40-årig, eller 30-årig, eller 50-årig på den sags skyld har glemt. Men dit nervesystem, når du står en nytårsaften, og der pludselig er cerutrøg, vil begynde at reagere på det her. Det vil sige, at der kunne ske en sammentrækning i dit nervesystem, og din følelse af uro ville starte, og en fornemmelse af at have lyst til at komme væk. Og op i hovedet vil du ikke kunne forstå, hvorfor. Grunden til, at jeg siger det på den her måde, er, at det er det, de mennesker, vi sidder med, når de er traumatiseret, rigtig tit har med sig. De kan huske dele af det måske. Nogle af dem har været helt lukket ned. Og det vil sige, at vi arbejder altså med at skulle regulere et nervesystem, som består af sansninger og følelser, mere end de bare består af vores tanker. I den, gamle traumaterapeutiske metode, der bad man klienter om at fortælle hele historien, og man skulle gå dybt ind i det og fortælle mere. Det ved man heldigvis nu fra forskningen, at det skal vi ikke, for det sker en retraumatisering. Så hele det her med, at vi skal mere arbejde med ressourcer og regulering og den her måde at møde mennesket på. Men traumer, de sidder i kroppen og i nervesystemet. De sidder ikke i historien. Og derfor er det at regulere kroppen vigtigt på den her uddannelse. På uddannelsen er undervisningsform en blanding af teori, integration i dig selv, og vi praktisk arbejder med teorien, enten i samtalestolen eller på briksen. Så hver gang du kommer, er der selvfølgelig et teoretisk fundament, som der bliver undervist ud fra, om det er nervesystemet, om det er traumers påvirkninger af hjernen, om måden vi kunne arbejde med polyvagal teori på, hvorfor indre barnspsykologi virker, osv. osv. Og så arbejder vi med integration i sig selv. Det vil sige, når vi arbejder med sådan noget, som det kunne være tidslinjearbejde. Hvordan bruger man tidslinjer sammen med klienten til
og rent faktisk hjælpe dem med, at traumet er overstået. At der er et nu, hvor traumet rent faktisk har passeret. Så arbejder vi med din tidslinje. Så hvad er der sket i dit liv af vigtige begivenheder? Hvad har eventuelt været af traumer osv.? Så der er altid et integrationsarbejde, fordi vi som terapeuter kan ikke tage vores klienter længere, end vi selv er gået. Så der ligger simpelthen noget i, at ud over det teoretiske fundament, så laver vi et integrationsarbejde, sådan så du har arbejdet med stoffet i dig selv, og står på den måde stærkere som terapeut. Det synes jeg er et fundament, som altid skal være på plads. Og når det er sagt, så arbejder vi rigtig meget praktisk nært. Så derfor tager vi teorien og fører den over enten i samtalestolen 2 og 2, eller arbejde i triader, som den ene er terapeut, den anden er klient og den tredje observatør. Eller vi tager det ud på briksene og arbejder 2 og 2 på briksene. Hele tiden selvfølgelig superviseret af os som undervisere. Jeg tror på, og det kommer også til at vi snakke noget mere om, men det her med, at vi er nødt til at arbejde både fra kroppen og op, altså bottom up, så vi regulerer nervesystem, så følelser og tanker kan få det bedre i forhold til, hvad man måske er ramt af. Men også have noget samtaleterapi og være dygtig til at arbejde terapeutisk med samtalen for at arbejde top-down, altså at vi rent faktisk får noget præfrontal viden i, det er sådan det er sådan jeg gør, få en forståelse for på den måde også at regulere følelser og sansesystem. Så som allerede sagt, så oplever vi altså verden gennem kropssansning og tanker, og vi kan ikke påvirke det ene uden at påvirke det andet. Så der er ingen tvivl om, at både for mig og uddannelsen, kan man sige, på den måde, den er baseret, og i virkeligheden også for forskningen, så er det den bedste måde at arbejde terapeutisk på, og arbejde med traumer på. Som sagt tror jeg ikke på, at vi kan arbejde med traumaterapien, uden at integrere kroppen og nervesystemet i det. Vi kan ikke gøre det ved samtale alene. Der når vi ikke det, vi skal. Ja, så for at arbejde helhedsorienteret, så er det måden, vi har et fundament her omkring de neuroaffektive kompasser, som vi bruger i undervisningen. Og det bruger vi også aktivt på den måde, at når jeg sidder som terapeut og træner den rolle over for dig som klient i, alle vores træningsformer, så er noget af det, jeg skal gøre, det er, at jeg skal have tovejs opmærksomhed. Så jeg skal altså have opmærksomhed inde i mig, og så skal jeg have opmærksomhed over ved dig. Når jeg har opmærksomhed inde i mig, så kan det være, at jeg mærker, at mit sansesystem er uroligt, eller mine følelser, hvad er det der er, eller hvad er det for nogle tanker. Fordi hvis jeg på den måde ikke er reguleret, så er det det, jeg har behov for. Og så kan det være, at jeg bare skal lave en kropslig regulering, det kan være, at jeg skal lave et dybt suk, det kan være, at jeg skal flytte på mig, og så igen have opmærksomhed på dig. Men noget af det andet, som også er vigtigt, er, at når jeg så har opmærksomhed på dig, så er det noget med at finde ud af, så hvor taler du fra? Taler du fra det sanselige? Taler du fra det følelsesmæssige? Eller taler du fra dine tanker? Fordi mange af dem, som er traumatiseret, mange af dem, som er ramt på den her måde, de har ligesom lukket af fra, hovedet og ned. Så adgang til følelser eller adgang til krop kan være begrænset. Og det kan den, fordi at det har været nødt til at lukke ned. At det, der er sket for dem i trauma, har været så voldsomt, at man lukker af for den del. Så det at arbejde med samtaleterapien ud fra den her metode, er jo at træne sig i at møde klienten der, hvor de måske har svært ved selv at bevæge sig hen. Så jeg kunne stille et spørgsmål, der kunne være, okay, så hvordan mærker du det? Og det vil sige, at jeg hjælper klienten til faktisk at få adgang til det kropslige, det sanselige på den måde. Eller, okay, hvad får det dig til at føle, når jeg siger det højt? Så er der adgang til det følelsesmæssige. Og nogle gange, så er der jo lige hul igennem, og andre gange, så kan det være, at det hul, det faktisk skaber, de følelsesmæssigt bliver påvirket. Så kan vi hjælpe dem lidt med regulering, og så kan vi besøge det igen. Og på samme måde kan vi selvfølgelig stille et spørgsmål til, så hvad tænker du om det, vi lige sidder og taler om nu, og så videre. Så på den måde hjælper vi altså til at kunne se, hvor er klienten henne, hvor mangler de måske adgang til, og hvordan vil det samtaleterapeutisk være bedst for klienten, at vi hjælper dem på den måde. Så hvad lærer du her på den her uddannelse? Hvilke emner er oppe, og hvordan bliver der undervist i det? Noget af det første, vi tager fat af, er jo selvfølgelig, hvordan stress og traumer har påvirkning på hjerne og på nervesystem. På den måde også kroppens biologi, hormonsystem osv. Så sådan en grundlæggende forståelse af, hvordan stress og traumer påvirker din biologi, eller klientens biologi,
og deres måde at være i verden på. Og det tror jeg på er nødvendigt for at kunne sætte sig ind i den enkelte klient og hjælpe dem. Og noget af det, vi bruger til det, er det, der hedder kroppens hierarkier. Det er sådan en model, en anamnese, altså en spørgeteknikmodel, som kan gøre dig mere sikker, når du sidder over for en klient og skal finde ud af, hvad er det reelt set, der er den bagvedliggende årsag, hvad er det, klienten har brug for her. Den model kan i al sin nemhed se sådan her ud. Så øverst er hjerne- og nervesystem, og i hjerne- og nervesystem er det både fysisk, psykisk og kemisk. Det vender jeg lige tilbage til. Så er der cirkulation, det er altså hjerte og lunger, lymfesystem, blodgennemløb osv., vejrtrækning. Så er der det hele organerne, og det er jo selvfølgelig primært fordøjelsen, men det er jo også alt det urgenitale, altså blære og nyrer og sådan på den måde. Og så er der det sidste, det er muskler, sener og led. Og rigtig mange af de klienter, som for eksempel kommer ind af en kropsterapeut eller en fysioterapeut, eller hvordan overledes, eller hvordan vi er i verden på, det er, at det er muskler, sener og led, som er problemet. Altså jeg har ondt i nakken, jeg har ondt i lænden, jeg har ondt i knæet osv. Og det, der er interessant, det er, at i langt de fleste tilfælde, så er det ikke der, vi skal lede efter årsagen. Fordi at når de har ondt på forsiden af knæet, fordi de løber en tur, når vi så faktisk helt fysisk tester, det hedder patellasenen, det er fuldstændig ligegyldigt, men vi tester senen på forsiden af knæet, så er den øm. Men hvis vi samtidig så også tester det andet knæ, så er det tit også ømt. Så er det ikke lokalt i højre knæ, så er det globalt i kroppen, og så skal vi lede et højere hierarki. Det kunne også være, at vi testede akillessenen eller hoftebøjeren osv. På den måde også, at der er flere steder i kroppen, der er ømme, når vi tester dem, så er det ikke lokalt, så er det mere globalt, og så skal vi op i et højere hierarki og kigge. Generelt er det også sådan, at hvis klienten kommer ind ad døren og har ondt i nakken, har ondt i knæet, har lidt med fordøjelsen, altså har flere problematikker, så er det et højere hierarki, vi skal op og kigge i, end at vi rent faktisk skal ned og kigge på det, hvor de præcis står og siger, jeg har ondt i knæet her. Og vi kan ikke behandle problematikken lokalt på den måde. Organerne er selvfølgelig meget vigtige at kigge på i forhold til fordøjelse, det kan vi spørge ind til osv. Cirkulation handler selvfølgelig om mest primært om folk får bevæget sig, og hele den her måde af, at der sker en ordentlig cirkulation i folks krop. Der, hvor det bliver interessant i forhold til traumauddannelsen, er hjerne- og nervesystem. Fysisk, psykisk og kemisk. Altså, hvis vi fysisk overbelaster os selv, og det kan faktisk være for lidt søvn, det kan være, hvis vi rendte og som tømmer lavede tag en hel dag, samtidig med at vi gik til CrossFit, så kunne vi godt på den måde presse os selv fysisk. Det, der sker, når vi presser os selv fysisk ved for lidt søvn eller for meget træning, fysisk udfoldelse, er, at hjernen siger, hey, jeg mangler blodsukker til at klare den opgave, jeg står overfor. Og så kan man sige, så går hele det, der hedder HPA-aksen i gang, og det er en meget lang historie. Men helt nemt kan man sige, at binyrerne producerer en øget mængde kortisol for at transportere det her blodsukker op i hjernen. Og det er en helt super fantastisk proces. Det er det, der skal ske. Problemet bliver, at hvis det sker over længere tid, så selvfølgelig må stress sagtens komme, når vi skal yde noget, når vi skal ned og træne, eller vi skal gøre noget forskelligt. Men hvis det ligesom fortsætter, så er det problematikken. Så fysisk er det det her, der er den største problematik. Kemisk er det jo sådan noget, som at vi ryger, drikker alkohol, spiser medicin, euforiserende stoffer. Hvad der nu kan være i forhold til at påvirke vores kemiske system, og hvor kroppen skal kæmpe med det. Det er for kroppen faktisk en stresser, og hjernen siger, hey, jeg mangler blodsukker til at klare opgaven, og så begynder binyrerne at producere mere kortisol, og så videre, så er det samme. Og det samme sker følelsesmæssigt. Og det vil sige, det er jo både her og nu stress. Så det er jo netop, som vi har talt om, skilsmissen, børnene, arbejdet, hvad det kan være, der er i vores liv, som presser os. Men så er det også udviklingstraumer. Så hvis du har noget med dig fra din barndom, eller klienten selvfølgelig på den måde har, jamen så er det en del af, at nervesystemet kan være påvirket til en øget mængde kortisol over længere tid. Og det har en enorm påvirkning på, at når stresssystemet er højt, kortisol er højt, så presser det vores immunforsvar. Det vil sige, at vi heler ikke på samme måde. Jeg tror, mange af os måske kan genkende det her med, at vi holder ferie, og så starter vi med at blive syge. Og nu er jeg endelig ferie, hvorfor er det, jeg bliver syg? Ja, det er fordi stressen er faldet, og det vil sige, at immunforsvaret har faktisk lov til at arbejde det skal. Og så begynder det at reparere på det, der har været.
Så man kan sige, at stress er godt for nogle ting, men når det er for meget, for langvarigt, så har det en enorm påvirkning. Og her er det at kunne få spurgt korrekt ind, vide hvor klienten er belastet henne fysisk, psykisk, kemisk, er en stor medvirkning til at finde den bagvedliggende årsag. Og når vi, som med rigtig mange klienter, lander i, at det rent faktisk er det psykiske, det følelsesmæssige, der har en stor årsag til klientens problematik, så kommer terapien ind, så kommer traumaterapien ind, så kommer regulering af nervesystemet ind. Og det her uddannelsen er rigtig relevant. Så vil du på den her uddannelse blive introduceret for det, der hedder tolerancevinduet, og dens betydning for, hvordan vi arbejder med klienten i terapi. Den måde, vi arbejder med ressourcer og regulering. Jeg kommer lidt senere til at fortælle om det, der hedder fasebehandling, men det, at der er faktisk, at det at opbygge ressourcer og regulering med klienten er enormt vigtigt, før vi går ind i det, der hedder traumakernen. Men hvis jeg her lige viser, hvordan sådan et tolerancevindue kunne se ud, så kan man sige, at den øverste streg, den viser, hvor det sympatiske nervesystem er, altså kamp-flugt, hvor vi vil kæmpe eller flugte os ud af det, og hvor at vi har en hyperarousal, og hvor at vi har en sympatisk aktivitet, det vil sige øget adrenalin, øget kortisol på den måde. Og så har vi den parasympatiske, hvor det er, at vi ryger ned i hypoarousal, vi bliver immobiliseret, vi ryger mere over i fryskollaps. Og hvis vi tager den sorte streg der, så vil det jo være et menneske, som udgangspunkt var trygt tilknyttet, som gik igennem en dag, hvor at, lad os sige, der hvor den går op og første gang rammer op imod den øverste sympatiske aktivitet. Det kunne være, at chefen havde sendt en mail eller ringet og sagt, hey, vores deadline for det her projekt er rykket frem, du skal være klar tidligere med de her de ting, og det gør noget ved os. Så vi bliver både måske lidt overrasket, lidt vrede, lidt alt muligt, eller vi føler, at det presser os osv. Men vi kan have en mentaliseret tilstand til det. Vi kan måske ringe til en kollega og få hjælp. Vi kan lige trække vejret og finde ud af, hey, hvis jeg flytter rundt på de her ting, så kan det rent faktisk lade sig gøre. Og det vil sige, så kommer vi igen. Og det vil sige, vi går igennem en dag, hvor det er okay, at skraldemændene ikke har tømt skraldespanden, og chefen rykker en deadline, og vi på den måde regulerer os selv inden for tolerancevinduet. Hvis vi så tager den orange streg, så er det et menneske med for eksempel traumer i bagagen, PTSD, kompleks PTSD, og på den måde, når nu det er, at deadline bliver rykket, så ryger de simpelthen ud af tolerancevinduet. De mister lidt kontakten til sig selv, og derved også kontakten til dem, de er i relation med. Og her bliver det pludselig uden at kunne regulere sig selv, og ting bliver meget, meget store. Og her er det, og I kender måske de mennesker, som på en eller anden måde bliver enormt ramt af ganske, så hvis det var skraldemand, der ikke var tømt, så bliver det pludselig noget, og så skal man klage, og man skal skrive en mail, og man skal det ene, man skal det og det er måske med høj puls og ting og sager, der er ureguleret. På samme måde er det, at når vi arbejder med mennesker i terapi, når vi begynder at arbejde ind imod det, der følelsesmæssigt virkelig påvirker dem, det der er inde i deres traumakerne, så er det rigtig tit, at de begynder at være følelsesmæssigt i arousal, eller at de ryger ned i frys og kollaps. Her er det enormt vigtigt, at vi som terapeuter kan aflæse, hvor klienten er, og vi kan hjælpe dem til at regulere. Og her er hjælp til at regulere næsten altid en form for kropslig regulering. Det kan være tilstedeværelsesøvelser, det kan være grounding, det kan være åndedræt, det kan være alle mulige former for kropslig regulering. Så det her med at hjælpe klienten inden for tolerancevinduet, fordi det er kun her, at terapi rent faktisk også virker på den måde. Og ved at vi hjælper dem, ved at de arbejder med ressourcer og regulering, gør, at de også kommer til at stå anderledes i verden med at kunne regulere sig uden for terapilokalet. Så derfor er ressourcer, regulering og viden om tolerancevinduet ret essentielt for, når vi arbejder med klienter. Så arbejder vi med hukommelsen i vores nervesystem. Det vil sige, at vi arbejder med det autonome og somatiske i forhold til nervesystemet, fordi det er rigtig tit det, der gemmer på mange af de traumer, der bor i kroppen. Så ved at forstå de mekanismer, ved at kunne møde det menneske, den krop, det nervesystem, så arbejder vi simpelthen med klienten på et dybere plan, for at skabe sådan en varig forandring ved rent faktisk at forløse det, der kan ligge helt inde bagved, og måske noget af det, som vi ikke engang, hvad kan man sige, hukommelsesmæssigt eller kognitivt har adgang til som klient. Og noget af det, vi kommer til at arbejde også med fundamentet for, det er at forstå, hvad er udviklingstraumer. Og der arbejder vi både med
tidlig tilknytning. Vi arbejder med, om vi er trygt eller utrygt tilknyttet. Og så arbejder vi med en model, der hedder karakterstruktur. Det er en måde at forstå de overlevelsesmekanismer og forsvarsmekanismer, som vi har været nødt til at tage på os i barndommen, for at kunne være i verden på den måde. For at være sammen med den familie, den miljø, den skole, de forskellige ting og sager, som vi har været i. Så det er noget, I lærer for at få et teoretisk fundament, for netop at kunne forstå, aflæse klienten, hvor ligger de henne, og derved giver en lille kasse for at hjælpe dem på at arbejde med de udviklingstraumer, der primært er i dem. Man kan sige, hvis jeg skulle komme med nogle eksempler, så helt fra at barnet ligger inde i mors mave til de er cirka 6 måneder gamle, er det, man kalder eksistensstrukturen. Hvis man har været påvirket i eksistensstrukturen negativt, såsom at man ikke var et ønsket barn, man skulle måske have været en plet på lanet, eller mor og far skændtes, gik fra hinanden, mor fik en fødselsdepression, traumatisk fødsel. Altså mange af de ting, som jo foregår der helt tidligt, og man har ikke ord for det endnu, man har måske heller ikke hukommelse for det. De mennesker, der er ramt stærkt i eksistensstrukturen, de har en grundlæggende følelse af ikke at have retten til at være i verden. De længes efter kontakt, men de er faktisk også bange for at få den, så det er noget med, at de længes efter den, og samtidig trækker sig fra den. Der er noget med sådan hele den der måde, deres krop er bygget på, så vi kan både aflæse det ind i, hvordan deres krop har det, hvordan de bærer sig, og så kan vi aflæse det ind i måden, de taler på i forhold til retten til ting osv., fordi de grundlæggende har en følelse af ikke at have retten til at være i verden. Der er mange, mange ting, vi kan fortælle om eksistensstrukturen, og den måde, vi folder det ud på, og eksistensstrukturen er kun den første. Man kan sige, at struktur 2 er behov, det vil sige ret til at mærke sine behov, eller retten til rent faktisk at udtrykke dem. De mennesker, der er her, kan man... Nogle af dem kan ikke mærke de behov, de har, det vil sige, det er både noget med sådan helt basis, spise, kulde, alle de her ting og sager. Men meget tit så er det faktisk, at de godt kan mærke det, men de er bange for, at relationen går i stykker, hvis de sætter deres grænser og siger, hey, jeg vil have det her, osv. Så de har lært at være det gode barn, der kiggede på, hvad mor og far egentlig gerne ville have, hvordan de skulle opføre sig, hvad de havde brug for mor og far, osv. Og når de så vokser op, så ligger de stadig i behovsfasen. Det vil sige, at de arbejder med, at andre mennesker er vigtigere end dem. Så grænsesætning kan være svært, og man er over i andres behov. Så der er mange ting i det her, der kan være. Struktur nummer 3 handler om tillid, og tillid netop i forhold til, at man har gjort forkert som barn. Man på den måde har været ramt ind i at skulle være fars pige eller mors dreng osv. på den måde. Man er blevet manipuleret, man er blevet, har på den måde. I virkeligheden kan man sige, at mennesker i tillidsstrukturen vokser op og får en følelse af, at det vil de ikke opleve mere. De er simpelthen nødt til at være den stærkeste i rummet. Så de mennesker kunne finde på at være, skulle have magt. Og det kunne være magt økonomisk, eller i relationer, eller på den ene eller anden måde være manipulerende, være styrende, kontrollerende osv. Så nogle gange kunne det være de mennesker, vi ikke bryder os så meget om, men de gør det i virkeligheden, fordi at det er det, de selv har været udsat for som børn. Og sådan kunne jeg, kan man sige, fortælle om, det vil være en lang snak i forhold til alle strukturerne, men det er bare for at give et billede af, at der er forskellige kasser, og vi er ikke én struktur. Vi er alle 5 strukturer, og vi har noget fra alle sammen. Der er bare noget, der ligesom tit taler mere frem. Og når vi kan aflæse det i klienten, så har vi en måde, et værktøj, en måde at tilgå dem på. Og her er det vigtigt at vide, at det netop både er kropsligt, og det er mentalt. Fordi kropsligt vil struktur 1 og 2 på briksen netop være nogen, som man ikke må gå hårdt til. Og det er et helt fundament, vi skal være fuldstændig klar over, det er, at struktur 1 vil, hvad kan man sige, dissociere og forsvinde ud af sig selv. Struktur 2, som er behov, vil forsvinde ind i sig selv. Så hård behandling, hård fysisk behandling, det at blive presset på briksen, måske også med ord, det vil simpelthen for dem være, at de dissocierer og synes, det er svært at være i sådan en behandling. Så en tilgang på uddannelsen er virkelig at lære, hey, hvordan arbejder vi med mennesker blidt på den her måde? Hvordan støtter vi dem i at mærke deres afgrænsning, mærke hvor de er, at de får lov til at fylde, at hele deres nervesystem kan blive reguleret osv. Hvor de senere strukturer, altså senere i alderen, mere kan tåle en større fysisk behandling på den måde.
Og vi er jo som sagt en blanding af alle 5, så det er enormt interessant at lære på Brixen, arbejde med sit eget, forstå sit eget. Når I kommer på uddannelsen, så skal I gå som strukturerne, vi skal stå i øjenkontakt som struktur. Vi skal have alle de her forskellige ting og sager for indefra i egen krop og mærke og forstå strukturerne, samtidig med at I lærer det teoretiske fundament. Her på den næste slide har jeg, og jeg læser det simpelthen bare op. Så for at undgå smerten i den trygge tilknytning, skaber barnet i stedet en tilpasset overlevelsesstrategi, der giver en illusion af kærlighed og tryg tilknytning mellem dem og den voksne. Så de her overlevelsesstrategier kan bygge på enten skam eller stolthed, og er begge udtryk for det underliggende traumer og den smerte og længsel efter at være mødt i et givet kernebehov. Altså, når vi er i den trygge eller utrygge tilknytning, når vi var i vores barndom, hvad er det, der er sket, når det har været utrygt? Fordi børn stopper ikke med at elske deres forældre på trods af fravær, omsorgssvigt, overgreb, manglende kærlighed. De stopper med at elske sig selv på grund af behovet for tilknytning. Og det er en lidt hård melding, men den er desværre sand. Så hvis barnet på værelset mærker, at de skal lave sig om, for at mor og far hælder ved dem, så gør de hellere det. De finder en livsstrategi, en overlevelsesstrategi, for at mor og far helst ved dem mest muligt. Det er simpelthen en overlevelsesstrategi, vi ikke kan undgå at have, for vi er helt afhængige af, at vores tilknytning til vores mor og far er. Så jeg vil hellere være forkert lave historien om og lave mig om, end at jeg vil bryde alliancen med mor og far. Så den terapeutiske tilgang, vi arbejder med på uddannelsen, er jo en blanding af kropsterapi og samtaleterapi på mange måder. Når vi snakker kropsterapi og måden, du bliver undervist i på den her uddannelse, så er det en specialiseret form for kropsterapi. Du får adgang til at få basis kropsterapi, altså løsne en nakke, løsne en skulder, arbejde med åndedrættet osv. Det er ekstra undervisning tilbudt til dig, der har lyst til det. Det vender jeg tilbage til, så det kan du gøre, så du får de kropsterapeutiske basisteknikker. Men selve undervisningen på uddannelsen er en specialiseret tilgang, som arbejder med at regulere nervesystem. Som arbejder med, at vi har en tilgang til klienten, som er blid som udgangspunkt, som arbejder til en klient, der er i kampflugt eller er i fryskollaps. Fordi det er ikke samme måde, som man arbejder med. Så i fryskollaps er der noget med, for eksempel, som jeg talte om tidligere, hvor er afgrænsningen? Har de kontakt til deres krop? Hvordan og hvorledes skal de overhovedet begynde at regulere for at kunne være i verden på den måde? Noget, der lukker ned, og noget, der skal lov. Et menneske i fryskollaps er tit underspændt. Der er tit noget, som på den måde skal vækkes til live, noget, der skal arbejdes med på den måde. Og måden, vi arbejder her, er meget specialiseret inden for at arbejde ind i fryskollaps til en klient. På samme måde, så skal vi jo møde et menneske i kampflugt, altså et stresset nervesystem, som hele tiden er på arbejde i enten at skulle væk fra noget eller kæmpe med noget. Så hele tilgangen er altså en kropsterapeutisk tilgang. Du lærer sindssygt meget i det, og så har du en basis kropsterapi at tage udgangspunkt i for at lave dine behandlinger. Så udgangspunktet er, at vi arbejder med nervesystem, og vi arbejder i mødet med mennesket. Fordi det går altid før teknikken. Så i vores kropsterapi, der arbejder vi med tilgangen og mødet med mennesket, for virkelig at arbejde med en traumatiseret krop. En stresset krop for den sags skyld også. Og det er også derfor, at når vi så arbejder med samtaleterapi på uddannelsen, så kan det jo både være sådan, at når vi bruger Brixen, så er det at arbejde med samtaleterapien, som understøtter Brix-arbejdet rigtig, rigtig stærkt. Men det kan også godt være, at vi arbejder med samtaleterapien i stolen. Men når vi arbejder med samtaleterapi, så har vi hele tiden kroppen for øje. Så noget af det, vi bruger i uddannelsen, når vi har kroppen for øje, er jo sådan noget som tapping, altså traumaterapeutisk tapping, sådan så vi regulerer nervesystem på den måde. Det kan også være sådan noget som krydsbevægelser, som bringer kroppen til stede i et nu. Fordi hvis klienten faktisk er i høj arousal, så er det rigtig tit, fordi de ikke er til stede i et nu. Fordi det rum, de sidder i, er trygt. Men noget af det, de oplever, når de begynder at være i historien, er, at det er utrygt med høj arousal. Så det at hjælpe dem til at lave krydsbevægelser for eksempel, kan være med til, fordi hjernen begynder at krydses her, at de rent faktisk er til stede i et nu.
Jeg laver nogle gange det, når jeg får klienter ind, som faktisk er i høj arousal. Det kan være en angstklient, som kommer ind for første gang. Det er en klient, som sætter sig ned, og så skammer de sig måske også over at skulle sige, at de har angst, og hvad der følger med, og hvorfor de har det, osv. Og så kunne jeg godt finde på at sige, okay, lige her før du sådan kommer videre, jeg vil bare lige sådan spørge dig, hvor hvis 0 er rart, roligt og trygt, og 10 er den værste angst, du har haft, hvor er du så henne lige nu? 7 eller 8, kunne de så sige. Okay, fint. Og så, det kan lyde tosset det her, men hvis nu du lige kigger bag ved mig på planten, kunne du så lige være sød og tælle, hvor mange blade der er på? Og så ligner det tit et spørgsmålstegn jo, og så videre, og sige, hey, jeg kan godt forstå, at det lyder mærkeligt, men bare lige gå med mig her. Prøv lige at tælle, hvor mange blade der er. 7, 8, 9, 10, 11. 11, ja, det er rigtigt. Og mit maleri, jeg har på væggen, ikke at du kan lide det eller ikke kan lide det, men hvilken farve kan du bedst lide? Den grønne. Godt, den grønne, yes. Så mellem 0 og 10, hvor er du henne lige nu? 4. Ja. Fordi de pludselig er blevet bragt til stede nu. De kan ikke tælle pladerne, og de kan ikke tage stilling til farverne, uden at være til stede i lokalet. Så hele det her nervesystem får lige pludselig lov til at blive reguleret. Og det er noget af det, i en større udvidet form, vi arbejder med på uddannelsen ved at arbejde med nuet i terapi. Og tilbage til at sige, at vi arbejder i samtaleterapien, selvfølgelig kropsligt, men vi arbejder med det, der hedder empatisk kommunikation. Så det at kunne tale terapeutisk til både sansninger, følelser og tanker, som jeg nævnte tidligere, og kunne facilitere sådan en samtale, så hjælpe klienten de steder, hvor de har brug for at komme hen, men at hjælpe dem med de svære emner, med at få en kognitiv forståelse af den problematik, de kan stå i, eller den måde, de er i verden på, det kan være livsforandrende samtidig at skabe, hvad kan man sige, både et større selvværd og en måde at være i verden på. Så samtaleterapien synes jeg ikke kan stå alene, men jeg synes heller ikke, at kropsterapien kan stå alene, og derfor er der det her, at det er smeltet sammen på den her uddannelse. En af de metoder, vi også bruger på uddannelsen, er at arbejde med indre barnpsykologi. Og det er jo en metode til, kan man sige, at hele traumer, der er sket og skabt i barndommen. Så det at kunne bruge metoden til simpelthen at gå tilbage i tiden, skabe en relativ, hvad kan man sige, tilgang til måske at få en anden historie med sig, kunne hele det, der har været, er enormt stærkt værktøj ind i at arbejde med traumer. Så det er en del af uddannelsen. Og man kan sige, at traumaterapi generelt er jo for mig den her helhedsorienterede tilgang, hvor vi integrerer alle de her overstående emner, som vi har været, som jeg har præsenteret jer for, kan man sige. Og der er jo mange flere emner, det kommer jeg til lige om lidt, men det er bare for sådan på den måde at have det for øje, at I får en kæmpe værktøjskasse. Og når vi sidder med en klient, så kan det være, at de er i høj sympatisk respons og hele tiden er i kamp. Og de er faktisk måske fastfrosset i kamp. Og så er det en svenskknøgle og en skruetrækker, vi skal bruge. Og andre gange så er klienten kollapset lidt. Der ligger måske en truende depression, og følelsesmæssigt er det svært at have adgang til overhovedet at overskue noget. Og så kan det være, at det er en sav og så videre. Så det her med, at I kommer til at få rigtig mange værktøjer ind i at arbejde med traumatiserede, stressede, ramte klienter på forskellige vis. Og vi er nødt til at kunne have så mange værktøjer, fordi at klientens problematik er individuel, og vi skal skrue på det i forhold til. Og vigtigst af alt, at vi også undervejs arbejder med det i os selv. Jeg nævnte lidt tidligere, og jeg synes, det er vigtigt, at jeg lige siger lidt om det, at WHO har sådan en helt officiel tilgang til, hvordan man arbejder med traumer. Og den hedder fasebehandling, hvor fase 1 er, at vi faktisk kigger på, hvordan får vi kortlagt klientens ressourcer. Altså, hvad har de overhovedet ressourcer, før vi begynder at gå ind i traumer. Det kan være, at vi hjælper dem med at få flere ressourcer. Det kan være både at finde ud af, hvad har de af familie, hvad har de af relationer, har de nogle dyr, hvordan bruger de ressourcer, eller føler de har adgang til vrede, så det er en stærk ressource. Der kan være mange måder at tilgå ressourcer på, og hjælpe dem til at få flere ressourcer ind. Samtidig, mindst lige så vigtigt, at arbejde med regulering. Så det her med at hjælpe dem til at regulere i starten rigtig meget sammen med dem, lave det sammen med dem i terapien, for at de også bliver stærke til at kunne lave dem alene.
Og på den måde, altså når I møder noget i verden, som gør deres arousal-system, eller gør, at de går ned i frys-kollaps, så har de en mulighed for at lære at bruge noget af det her regulering, bruge noget af det, som vi arbejder med, til at prøve at være anderledes i det. Så fase 1 er ressourceregulering. Fase 2 er så at gå ind i traumakernen. Og nogle gange er det klart, at vi er nødt til at gå tilbage i fase 1, før vi sådan, så der sker sådan en pendulering. Og det er hele måden, vi også arbejder med. Vi arbejder masser med pendulering på uddannelsen, altså at gå ind i noget og gå tilbage og føle sig ok, føle sig ressourcefuld, føle sig stærk nok til igen at kunne arbejde sig frem. Så vi skal have ressourceregulering nok, så er vi inde i traumakernen, eventuelt pendulere. Og når vi har arbejdet dybere og dybere ind i traumakernen, og altså brugt alle de her metoder til at arbejde med minder, arbejde med triggerne, arbejde på briksen, arbejde osv., jamen så sker der en fundamental ændring, forhåbentligvis i den klient, vi arbejder med, og så kommer vi til fase 3. Og fase 3 er jo, hey, hvordan er jeg så i verden, når nu jeg har arbejdet med det på den her måde? Og det er ret vigtigt, at vi tager den del med også. Så fasebehandling er en del af det, du lærer på uddannelsen. Det er selvfølgelig svært at nå at nævne alle emnerne, som du bliver undervist i på den her uddannelse. Noget af det er ligesom skrevet med her. Så der er masser af andre emner, som det kan være, at vi bruger den oplevelsesorienterede tilgang, at vi arbejder med tidlig tilknytning, polyvagalteorien er en del af uddannelsen. Vi arbejder med nuet, som jeg sagde, altså arbejde terapeutisk med, at klienten er til stede i det nu. Skam kan vi ikke komme udenom. Skam er altid en del af traumer, så jeg måske skammer mig over, at jeg ikke flygtede, da det var, jeg blev voldtaget, eller at jeg kørte bilen til den ulykke, det var, osv. Skam er næsten altid en del af det, eller hvis der er sket noget i barndommen på samme måde, så vi arbejder med skam. Vi skal vide mere omkring, hvordan chok-traumer påvirker hjerne- og nervesystem, så der er noget, der sådan helt, også på videnskabeligt niveau, ved, hvad sker der inde i en klient, når det her er. Og apropos det, så er smertevidenskab en del af uddannelsen, fordi mange klienters følgevirkning af at have været udsat for de her ting, er, at de rent faktisk har stærke smerter. Så det at vide noget om smertevidenskab og kunne hjælpe klienten her, kan være rigtig relevant for dem. Så arbejder vi selvfølgelig med åndedrættet, og det gør vi på en måde, hvor vi både arbejder med teorien omkring åndedrættet, altså du bliver undervist i åndedrættets forskellige faser, og hvordan vi kan både gøre det mere sympatisk og mere parasympatisk, og alle de her ting, der ligger ind i at arbejde teoretisk med åndedrættet. Og så arbejder vi i den grad praktisk med åndedrættet, så vi arbejder med det hver eneste gang, vi er samlet på forskellige vis, og hvordan vi kan bruge det terapeutisk til klienten. Forsvarsmønstre, livsmønstre og de strategier, der ligger i den måde, vi er i verden på, er en stor del af uddannelsen. Fordi vi skal både arbejde ind i, hvad har du med dig, og en stor selvudviklingsrejse i at lære alle de her ting om sig selv, det kan vi ikke komme udenom. Men det har også enorm viden i, så de her ting kommer på spil, når man er her. Og det er den måde, vi så ved meget mere til at arbejde med klientens livsstrategi og klientens, forsvarsmønstre osv. Og som jeg nævnte tidligere, så er tapping og andre kropslige reguleringer en del af uddannelsen også. Noget andet, som måske kunne være relevant for dig at vide på den her uddannelse, der er vi flere undervisere per hold. Så udover for eksempel mig som psykoterapeut, kropsterapeut og traumaterapeut, jamen så vil der også være en psykoterapeut og en kropsterapeut hjælpelærer. Og det er selvfølgelig for at have øjne og hænder nok til, at du bliver set og mødt, og at du får den supervision, du har behov for under uddannelsen. Inden uddannelsesstart, så får du også en mail, hvor jeg spørger til dig, for at lære dig lidt bedre at kende, for faktisk at sammensætte holdet på den bedst mulige måde. Af materialer, der er der, på den anden side af 300 sider omkring choktraumer, udviklingstraumer, indre barn og karakterstruktur, som jeg har været med til at skrive, som er udleveret til dig. Udover det, så vil det altid være sådan, at når jeg har undervist i en teori og har brugt slides i undervisningen, jamen så vil de slides være til udlevering bagefter. Så alt, hvad du har modtaget i undervisningen, den får du også lov til at have bagefter. Udover det, så er der selvfølgelig en litteraturliste, og det er en anbefalet litteraturliste. Det vil sige, det er ikke et krav, at du skal læse alle de bøger, der står på, men der er en mulighed for både, jeg har lavet sådan en selektion, der hedder, hey, dem her vil jeg starte med, og de her hører til de her moduler, og de her handler om det her osv. Så hvis du har lyst til det, så kan du i hvert fald dykke ned i litteraturlisten og blive klogere.
Så er det forventet, at vi arbejder i vores træningsgrupper. Det vil sige, når du starter på uddannelsen, så første dag, så laver vi træningsgrupper af 3 til 4 styks personer per træningsgruppe. Og imellem hver undervisningsgang, som der jo er cirka en måned imellem, der er det forventet, at du møder ind sammen med din træningsgruppe, buddies, og træner noget af det, som I har arbejdet med sidste gang, I var på undervisning. Udover det, så har vi et buddy-system. Og det buddy-system er egentlig sådan, i al sin simpelhed, at du og jeg for eksempel var parret op som buddies, og en gang om ugen, så ringer vi sammen, og de første 7 minutter, der taler jeg, og jeg taler om det, der sker inde i mig. Hvad fylder i mig? Hvordan og hvorledes har jeg det? Og du gør det, at du lytter. Så du er aktivt lyttende, og på den ene side kan man sige, træner det din terapeutrolle, men det er også rigtig meget det her med, at hver gang vi er lige ved at svare eller stille spørgsmål eller et eller andet, så den her måde, at jeg får lov til at tale om det, der sker inde i mig, det fremmer også den proces. Fordi det her år er et kæmpe udviklingsrejse, kæmpe selvudvikling osv. Og det, at jeg hele tiden har kontakt til den proces, fordi jeg sammen med dig, kære buddy, ringer sammen og snakker om, hvad der sker inde i mig, så har det, understøttende for processen. Når jeg har talt 7 minutter, så er det dig, der taler cirka 7 minutter. Og når de 14 minutter er gået, så kan vi lige veksle det her ord omkring, hey, hvad gjorde det ved mig, og lytte til dig, hvad skete der inde i mig, måske sanseligt, følelsesmæssigt, tankemæssigt, og hvad fik jeg lyst til osv. Så at blive klogere, træne terapeutrollen, og så er det en måde, at I lærer hinanden at kende på. Og noget af det, der er på den her uddannelse, det er, at det er så trygt et rum. Der er vores elever, der siger, at de kender hinanden bedre, end at de kender deres mand eller deres kone, eller sådan på den måde. Der bliver delt jo selvfølgelig på tværs, både i træningsgrupper, i rummet, når vi sidder og underviser, i body og så videre. Så der er rigtig meget, der på den måde får lov til at komme op til overfladen, fordi det er så trygt et rum, og fordi der bliver taget sig af det, når det kommer. Så ja, bodysystemet er en understøtning af det rum, og en måde, at I lærer hinanden at kende på. Så er der, som jeg nævnte tidligere, så er der et tilbud om, at der er kropsterapiundervisning, hvor der er 6 gange, hvor man lærer basis kropsterapi, hvis man ønsker det. Så det er løsne en nakke, løsne en skulder, løsne en hofte osv. osv. Og det er en måde, at du kan lære kropsterapien på, samtidig med, at du også har det, du har i undervisningen. Udover det, så er der 2 gange med online undervisning. En af de osteopater, jeg talte om helt i starten, han vil undervise i, hvordan traumer har påvirkning ind i hjernen, i smerter, i vores healing osv. Så han holder 2 gange 2 timer omkring det her, som er super spændende og meget, meget lærerigt på den måde. Til hver gang så er der også sådan nogle selvudviklingshjemmeopgaver. Så det kan være, at jeg skal kigge på min egen tidslinje. Det kan være, at jeg skal kigge på, hvordan jeg sanse, føle og tankemæssigt oplever forskellige situationer. Det kan være, at jeg skal skrive et brev til mit eget indre barn, osv. osv. Så der er sådan en måde, at vi igennem uddannelsen kommer igennem forskellige stadier af selvudvikling og får kigget på vores eget stof, relateret til det, vi bliver undervist i. Det er grundlæggende for, at man ligesom lærer sig selv endnu bedre at kende og står stærkere i terapeutrollen, når man er færdig. Sidst, men ikke mindst, så er det vigtigt måske at sige, at meget af undervisningen, som bliver optaget på video, altså hvis vi laver noget på Brixen, hvis vi laver demosessioner osv., den video, der bliver optaget, den bliver lagt op i en lukket gruppe, så du har adgang til den. Og hvis jeg lige sådan samler op, så hvis du skulle have en enkelt sygedag eller en eller anden rund fødselsdag, hvor du simpelthen er nødt til at miste en undervisningsdag, så har du altså slides for undervisningen, du har videoer for undervisningen, og du har en body, du taler med det om, og du har en træningsgruppe, som du får samlet op på. Så man er ret godt sikret, hvis man lige skulle have en dag eller 2, man misser i løbet af hele uddannelsen, selvom det selvfølgelig vil være fedest, at du er der alle dage. Ja, så jeg har sagt det et par gange, men det er en kæmpe selvudviklingsrejse, så det har jeg tilladt mig her at skrive både med fed og store skrifter, hvad det ellers er. Den måde eleverne kommer igennem, den måde de udvikler sig på, alt det der sker i løbet af sådan et år er rørende at se på. Og det er noget af det, fordi når vi starter undervisningen hver gang, så starter vi altid med sådan en refleksionsrunde. Og noget af det er fuldstændig fantastisk at få lov til som mig at være vidne til,
hvad det er, der sker af processer, og hvordan de har flyttet sig ind over året, og noget af det, de sidder og siger, hvor det her rum jo, hvor der både er grin og gråd og så videre på den måde. Så ja, det er det altså. Det kan ikke undgås, når du arbejder med dig selv på den her måde. Helt praktisk så foregår undervisningen centralt i København og i Aarhus Nord, så det er de 2 steder, uddannelsen er udbudt. Den foregår en mandag-tirsdag eller en torsdag-fredag fra kl. 9 til kl. 16. Og den foregår på den måde, at man for eksempel går på uddannelse torsdag-fredag i maj 2 dage, så igen i juni 2 dage, så springer man over sommerferien, og der har vi selvfølgelig undgået alle skolernes ferier i det hele taget. Men det vil sige, at du går altså i maj, i juni, i august, i september, så der er cirka en måned imellem, at du har 2 dages undervisning. Og det er selvfølgelig lavet på den måde, for at der både er tid til at tage undervisning ind, være i træningsgruppe, læse materiale, måske arbejde med klienter osv. Så 22 undervisningsdage fordelt på 11 moduler af 2 dage fra 9 til 16. Jeg skal gøre opmærksom på, at der er et begrænset antal pladser, så hvis det er sådan, at man er interesseret, så har uddannelsen været udsolgt de gange, den har været udbudt. Du kan på hjemmesiden se de datoer for det hold, du er nysgerrig på i enten København eller Aarhus, og du kan også se prisen og se raterne i forhold til, at du både kan faktisk betale i 1, 5, 10 og 18 rater, så du kan få en lavere månedlig ydelse, hvis det er det, du ønsker. Man kan både betale bruttolønsordning, altså at en virksomhed betaler, og at du bliver trukket over lønnen. Og selvfølgelig, hvis du er selvstændig, så kan du trække uddannelsen fra på den måde. Så der er mulighed for at tage en snak med os omkring, hvordan og hvorledes det skal være for dig, hvis du skal have betalt uddannelsen på den ene eller den anden sæt. Hvis du skulle sidde med spørgsmål her, så er du meget, meget velkommen til enten at skrive os en mail, eller ringe os op. Både mail og telefonnummer til os står på hjemmesiden, og det er meget, meget velkommen til også at tage en personlig samtale med en af os i forhold til, hey, er den her uddannelse noget for mig? Jeg er her i livet, hvor står jeg? Hey, jeg er psykoterapeut, eller kropsterapeut, eller socialrådgiver. Jeg vil gerne have bygget på, hvordan og hvorledes er det for mig? Eller ja, hvad det nu kan være, der må være inde i dig, som er vigtigt for at få taget den rigtige beslutning. Så tag en snak med os. Hellere en for meget end en for lidt. Tak for i dag. Tusind tak, fordi du har set med. Og som sagt, skulle der være nogle spørgsmål, skulle der være nogle ting, som du sidder tilbage med, så henvend dig. Og ellers vil jeg bare sige tak for din tid. På gensyn.